Altså, det bliver syvende gang, at jeg skal ud og cykle med Team Rynkeby, og femte gang hele vejen til Rynkeby. Jeg kan jo mærke forskel på de sommer, hvor jeg har været med Team Rynkeby, og de sommer, hvor jeg ikke har været. For de sommer, jeg har været med, der har man forrørt sig noget mere. Altså, det er en god måde at få tømt hovedet ud på, og være sammen med andre mennesker på. Jeg tror, det betyder noget for mit liv. Altså, jeg tror, at livet bliver lidt længere, når man holder sig i form. Vi skal alle sammen ud at cykle, og det gør vi jo også. Danmark er en cykelnation. Noget af det, der slår kolleger fra udlandet, når de kommer til Danmark, det er jo, at hvor meget cyklerne fylder i gadebilledet. Og cykling i den form, hvor folk klæder sig om og går ud og motionerer, er blevet kæmpe, kæmpe stort. Altså, det er jo det moderne golf. Det er en super sport for sådan nogle plus 40-årige, hvor knæene begynder at krakelere en lille smule, og hvor man måske også har tjent de penge, der skal til, for at man kan købe en ordentlig cykel. Ikke? Så der er vel, tror jeg, 300.000 danskere, der identificerer sig selv som værende motionscyklister, og det tal, det bare vokser og vokser. Da jeg var med første gang i 2007, der var der kun et hold her i ringen. Jeg tror, vi var 30 mennesker. Vi samlede 200.000 ind, godt og vel, og synes, det var helt fantastisk. Nu er det en folkebevægelse, som samler 20-30 millioner kroner ind og engagerer i tusindvis af danskere. Og det er jo også et vidensbyrd om, at Team Rynkeby har bidraget til at få folk på cyklerne, blandt andet sådan nogen som mig. Og om det betyder noget for mit politiske liv, det ved jeg ikke, men det betyder helt sikkert noget for mit liv som sådan, at jeg har fået cyklet altså i tusindvis af kilometer på grund af Team Rynkeby siden 2007. Lars Løkke Rasmussen, rigtig god tur derned. Ned til Triumfbuen. Skal vi give ham en hånd?